Nu, desværre er det sådan, så at fra telefon og iPad kan man lige aktuelt ikke nu få de her Vimeo-type videoer op altså caste dem via en Chromecast. Men det kan man, hvis man har en PC, en laptop, så er det ret let. Man skal bruge Google Chrome-ikonet hernede, og så når man er inde på sit kursus, så går man op på de 3 prikker heroppe og trykker cast, og så trykker man på den Chromecast. Her er det så i soveværelset. Så trykker man bare på den, og så kan man så få kurserne op på sin fjernsyn. Start med at trykke cast til fanen. Man kan også prøve at trykke cast til skrivebord, hvis det ikke kommer op. Men på den måde, så kan du i hvert fald få det op via din laptop. Jeg sender dig også en video til, hvordan du kan gøre det via din mobil eller iPad, men så skal du have et Apple TV.